Bum bum. Ny sang. Yeah. Sådan. Den er ved at være der. Jeg skal lige åbne lidt mere. Okay. Yo. For livet slår sig igennem vejen med 20 i timen. Rækte ikke hånden op i skoen, så jeg fik 20 i timen. Proppede en fax i lommen, så blev en 20 på en time. Hold nu kæft og vær med at lyve om dit team, når du bliver blændet. Skinner som en laserbeam, får dig til at grine. Uforståeligt ligesom Mr. Bean. Nyere kost fra Mr. B. Som brækket rigt ben, så kvister de. Skærp ben er beatet 100 gange, så meget lidt læster vi. Spytter gale rim, til du har droppet skoleteam. Tager det tilbage til 90'er som et skoleteam. Kungen har en 2C, bare sparker som Bruce Lee. Men pludselig finder jeg mig selv og lommen med en tussi. Det var lidt pudsigt, snakket med din dame. Her er hendes trus G, sendt afsted med offentlig transport. Man burde kalde hende en buspige. Altid kravlende op af hovedbunden, som var der Lucy. Yeah, som var der motherfucking Lucy. Yo, fra Narnia, jeg er løven, du Lucy. Yeah, skud Maria, hvad synes du? Yeah.